Og du ved nok, hvis man virkelig hulker, så kan man ikke bare stoppe igen, for kroppen den er fuldstændig overtaget en. Men der, lige midt i min store hulken, så rungede Guds stemme så højt og tydeligt, som jeg aldrig nogensinde har hørt det før. Altså jeg mener fuldstændig hørbart med mine fysiske ører. Og hans lille sætning med den enormt kraftige stemme sagde: Hej og velkommen til Amazing Gold. I dag så vil jeg faktisk fortælle om noget, der er lidt sårbart for mig selv, men som jeg også synes er vigtigt at dele. Jeg har faktisk delt det en gang før, men jeg føler også, at jeg skal dele det igen, fordi at hvis du har det ligesom jeg havde det engang med at have sådan et lidt forvrænget billede af, hvordan jeg skal være for at leve op til Gud. Det er noget, jeg kan se nu. Jeg tænkte jo ikke over det dengang. Jeg skulle ikke have nogen problemer. Jeg skulle kunne fikse mig selv for at være god nok til Gud. Ja, jeg troede simpelthen bare, at man skulle være på en bestemt måde og ikke have nogen problemer for at kunne passe ind hos Gud. Så hvis du har lidt af det på samme måde, ligesom jeg havde, det behøver jo ikke at være lige præcis på samme måde, så føler jeg også bare, at det er vigtigt, at du får at vide, at det, som jeg manglede at vide, at det ikke altid, at dit hjerte, det taler sandt til dig. For Gud er langt større end dit hjerte, og hvad det end fordømmer dig for. Så, here we go. Lidt senere, så kommer min egen fortælling. For som kristen, så ved vi jo godt, at Gud er kærlighed. Vi ved det udmærket godt. Vi kender alle de der vers, at Gud er kærlighed. Han sendte sin egen søn for vores skyld, og han døde og led for vores egen skyld. Og vi kender den der historie med den fortabte søn, hvor faren bare står med åbne arme. Og så alligevel, så er det som om vi ikke rigtig helt får det helt ind i hjertekuglen, hvor vi virkelig oplever at kunne hvile i Guds kærlighed. Og det kan have noget med frygt at gøre. Noget dit hjerte er frygtsom for. For der står faktisk i Bibelen, at der findes ikke nogen frygt i kærligheden. Og hvis der er det, så er kærligheden ikke fuldkommen. Og hvis der er frygt, så har det noget med vores hjerte at gøre. Hvis vores hjerte er knust eller traumatiseret, og Gud han forsøger at kommunikere sin kærlighed til os, så kan dit hjerte faktisk reagere ved at gøre sådan her. Det blokerer, eller begynder at larme rigtig højt og snakker rigtig højt, så det overdøver alt det, som Gud han vil fylde dit hjerte op med. Og det kan overdøve Guds stille stemme, så du ikke kan høre, hvad det er, han siger til dig. Og dit hjerte, det gør det egentlig bare for at beskytte dig, for ikke at komme til at føle nederlag og blive såret og skuffet en gang til. For sådan reagerer et brudt hjerte. Det tænker, hvis jeg kan forhindre dig i at tro på Guds kærlighed helt ind i hjertekuglen, jamen så vil jeg have succes med at forhindre dig i potentielt at blive skuffet og såret en gang til. Og der er dit hjerte blevet frygtsomt. Det er bange for at føle Guds kærlighed dybt inden. Og det kan være helt ubevidst for dig selv. Så det kan være, at du tror, at du skal være rettet helt op, helt fikset for at være god nok til Gud. Og det kan være, at du tænker, ligesom jeg gjorde dengang, jeg skal herhen, så kan Gud bruge mig, og så kan han elske mig. Og som sagt, så kan det være helt ubevidst for dig selv, men dit hjerte, det ubevidste jeg, det tænker sådan. Det er derfor, det kan være så svært nogle gange at forstå sig selv. For det, der foregår og sker inde i vores hjerte, det er vi slet ikke bevidste om. Så når dit hjerte er brudt, så kan det være særlig svært at tro på Guds kærlighed. Nu vil jeg fortælle helt personligt, hvordan det har været for mig. Og det er ikke sikkert, at du præcis har det, ligesom jeg har, men på en måde, som relaterer til de her ting. Og Gud, han ønsker at ændre det, så du fuldt ud kan modtage hans kærlighed. Både på det bevidste og ubevidste plan og helt ind i hjertekuglen. I en periode i mit liv, hvor jeg var i 20'erne, så havde jeg en virkelig mærkelig forestilling om Guds kærlighed til mig. For mig så handlede det om, at jeg troede, at jeg skulle være fuldstændig fikset for, at Gud kunne have behag i mig. Og jeg havde endda en frygt for, at jeg ikke ville komme i himlen, hvis jeg ikke formåede at komme af med min angst og PTSD og stammen og nervøse trækninger og alt muligt sådan noget, som jeg virkelig har kæmpet meget med i mit liv. I dag så kan jeg kun tænke, at det er helt utroligt, som mit hjerte det nærmest har hjernevasket mig med helt ude i skoven nogle bevisninger. Så på et tidspunkt der i mine 20'ere, så var jeg stort set kun hjemme i min stue i 2 år sammenhængende, fordi jeg simpelthen var så frygtsom. Der er flere perioder end det, men i de 2 år der havde jeg overhovedet ikke nogen indsigt. For jeg turde vitterligt ingenting. I mange år, så har jeg slet ikke turde have gæster. Og hvis jeg skulle ud hos nogen, jamen, så vidste jeg bare, at konsekvensen ville være, at jeg ville falde i et dybt, dybt mørke.
flere dage efter. Og specielt hvis jeg havde våget at sige noget. Og jeg kunne bare se, hvordan andre mennesker de formåede at have en relation til hinanden. Og det så simpelthen så let ud. Og det så så ukompliceret ud for dem. Men jeg følte mig selv som i et bur. Fuldstændig som at være i et fængsel. Jeg følte mig totalt snøret sammen og bundet sammen. Og det er faktisk det billede, jeg har haft rigtig meget igennem mit liv. Jeg simpelthen har følt mig som i et fængsel. Og al min energi, den brugte jeg simpelthen kun på at overleve. Overhovedet ikke at leve. Det var simpelthen bare ren overlevelse. Jeg har følt mig utrolig utilstrækkelig. Og akavet og pinlig. Og alt skoleting og uddannelse har været ren tortur for mig. Jeg har følt mig direkte jagtet af dæmoner og frygt og mareridt om natten. Og jeg har oplevet unaturlige ting, som nogen nok umiddelbart ikke ville tro, at man ville kunne opleve som kristen, når man er født på ny og har Helligånden i sig. Men jeg er så blevet klogere hen ad vejen. Og midt i alt det her, så troede jeg simpelthen, at jeg skulle formå at fikse mig selv, for at være god nok, og for overhovedet at komme i himlen. I dag kan jeg jo som sagt ikke forstå, at jeg overhovedet kunne tro sådan. Men jeg har lært, at et brudt hjerte, det kan fordreje rigtig mange ting. Også at blokere om sandheden for Guds kærlighed. 3 gange i mit liv, så har jeg hørt Gud tale til mig meget, meget tydeligt. I en lille sætning. Og Gud, han ved bare præcis, hvad det er, han skal sige, sådan så det rammer lige præcis dig. Og jeg vil nævne 2 af dem her. På et tidspunkt, så bliver jeg så ulykkelig over, at jeg ikke kan finde ud af at fikse mig selv. Og jeg ikke er ligesom alle andre. Jeg kan ikke forstå, hvad det er, der er i vejen med mig. Så jeg græder simpelthen ud til Gud og siger, at jeg tror aldrig nogensinde, jeg bliver anderledes, medmindre at du gør mig anderledes. Og i det øjeblik, så siger han så tydeligt en sætning til mig, så jeg slet ikke er i tvivl om, at det er ham, der taler til mig. Han sagde, det har ingen betydning for mig. Og det var fuldstændig vildt for mig at høre. At sådan som jeg har det, overhovedet ingen indflydelse har på hans kærlighed til mig. Det var et chok at få at vide. Og overhovedet ingen betydning har, om jeg kan komme i himlen. Så det var en befrielse at høre fra mig. Det var præcis det, jeg havde brug for at høre. Han ændrede mig ikke. Der skete ikke noget mirakel, men jeg kunne dog nu hvile i, at alting er vel mellem ham og mig og min sjæl. Jeg behøvede ikke at frygte, om jeg nogensinde ville kunne finde ud af at fikse mig selv eller blive normal igen, fordi i bund og grund, så havde det ikke nogen betydning for ham. Og det gjorde, at jeg simpelthen pludselig kunne slippe noget af det der pres over mig, og min stræben efter at kunne formå, alt det, jeg bare ikke kunne. Jeg så på et tidspunkt en video af en mand, som fortæller om, hvordan han fuldstændig havde afskrevet Gud og kirken. Men han ledte alle mulige andre steder, som for eksempel New Age. Og han fortæller, hvordan han ligefrem hånede Gud og mobbede Gud og gjorde grin med Gud. Og så lige pludselig ude i en skov, hvor han står og ordner branden, så hører han pludselig en stemme, som siger sådan her, han sagde det på engelsk, I refuse not to love you. Det betyder, jeg nægter at lade være med at elske dig. Og det ender med, at han kommer til tro på Gud og omvender sig fuldstændig. Og han fortæller om, hvordan han begyndte at omvende sig fra alt det onde, han faktisk havde i sit liv. Han fortæller, at der var rigtig mange ting, som han nævnte en for en over for Gud. Og for hver ting, han fortalte Gud, at han omvendte sig fra, så var Guds respons, I refuse not to love you. Jeg nægter at lade være med at elske dig. Og det rammer bare helt ind i hjertekuglen. Uanset hvor meget han har hånet og mobbet Gud, jamen så nægter Jesus at lade være med at elske os. Sådan er vores Gud. Og har Gud sagt sådan til den mand, jamen så gælder det alle os. For Gud gør ikke forskel på nogen. Eller der er ingen persons anseelse hos Gud. Han gør ikke forskel. Og som der står i Hebræerne 13:8, Jesus Kristus
er den samme i går og i dag og til evig tid. Så husk den sætning og tag imod den lige nu, at Jesus siger til dig, jeg nægter at lade være med at elske dig. På et endnu tidligere tidspunkt end det, jeg fortalte om lige før. Jeg tænker, jeg måske har været 17-18 år, eller deromkring. Så har jeg faktisk en lignende oplevelse. Igen, når jeg er allermest nede. Den her gang, der græd jeg ikke bare. Jeg storhulkede foran Gud. Igen på grund af, at jeg havde det sådan, som jeg havde det. Jeg følte nærmest, at jeg havde vundet i lotto på den omvendte måde. At jeg simpelthen havde trukket 19 ud af 1 million. Eller mere. For jeg kunne bare ikke se, at nogen som helst andre havde det sådan, som jeg havde det. Jeg troede, jeg var mutters alene i verden om at have det sådan, som jeg havde det. Ingen forstod det. Og jeg kunne ikke sige det til nogen, fordi det var ydmygende. Det var ydmygende at være så forkert og anderledes end alle andre. Og du ved nok, hvis man virkelig hulker, så kan man ikke bare stoppe igen. For kroppen den er fuldstændig overtaget en. Men der, lige midt i min store hulken, så rungede Guds stemme så højt og tydeligt, som jeg aldrig nogensinde har hørt det før. Altså jeg mener fuldstændig hørbart med mine fysiske ører. Og hans lille sætning med den enormt kraftige stemme sagde, kald mig din fader. Det var så højt, at jeg stoppede brat op. Min krop den blev nærmest chokket i øjeblikkelig ro. Jeg stoppede fuldstændig med at hulke på et splitsekund, og jeg sagde, siger du, at jeg skal kalde dig min fader? Og i refleks, der greb jeg bare ud efter min bibel og smed lige op på en fuldstændig tilfældig side, kiggede ned, og så læste jeg sagde, kald mig din fader. Tog min bibel, åbnede den, kiggede ned, og den sætning, jeg ser og læser højt for mig selv, jeg sagde, kald mig din fader. Jeg blev fuldstændig blæst væk. Jeg har aldrig læst det før, og jeg har aldrig hørt Gud på den måde før. Det var fuldstændig crazy oplevelse for mig. Både at han talte så tydeligt, og så bekræftede han gennem sit ord præcis lige det, som jeg havde hørt med mine fysiske ører. Det står i øvrigt i Jeremias kapitel 3. Jeg kan ikke huske, hvad vers det er. Det var igen ikke nogen decideret løsning på mine problemer. Han helbredte mig ikke bare lige pludselig. Men han talte til mig, og han viste mig, at han var med i det. Han viste, at han så mig, og han viste, at han gerne ville have det her intime forhold til ham, fader og datter. Han ville være min fader. Det er lidt sjovt, fordi på det tidspunkt, så var jeg faktisk overhovedet slet ikke klar til at kalde ham en fader. Det var sådan, der var en anden blokering der også med det der faderforhold. Jeg snakkede med Gud, Jesus og Helligånden, men ikke nogen far eller fader. Og det blev simpelthen en proces for mig at kunne kalde ham min fader. Men det var faktisk ikke noget, jeg begyndte at stræbe efter, fordi Gud havde sagt det. Jeg hvilede faktisk i det, og jeg ved ikke, hvorfor at det kunne lade sig gøre, jeg hvilede i det. Det kom flere år efter, sådan helt naturligt gennem Guds helbredelsesproces igennem mig, tror jeg. Jeg kan faktisk huske, at jeg tog mig selv i at begynde at kalde ham min fader nogle gange, hvor jeg tænkte, hold da op, jeg er virkelig kommet langt nu, åbenbart. For som sagt, når man har nogle af de her hjerteissues, som traumer, smerter, sorg, nederlag, alt muligt vi kommer ud for gennem livet, så bliver det en proces med Gud. Vi har brug for, at det er ham, der heler vores hjerte. I ordsprogene 4:23, der står der, frem for alt, vogt dit hjerte, for derfra udgår livet. Eller i en engelsk oversættelse, så står det sådan her, vogt dit hjerte, for det bestemmer kursen i dit liv. Så hvis vores liv udgår fra hjertet, og det er hjertet, som bestemmer kursen i vores liv, så giver det jo bare så meget mening, at vi skal vogte vores eget hjerte. Og at vogte hjertet, det er en kontinuerlig proces, for det er jo ikke bare i fortiden, vi har oplevet alle de her traumer. Det gør vi jo gennem hele livet. Vi oplever for eksempel, at nogen kommer til at sige noget, der sårer en, eller andre ting, som går ind i hjertet på en negativ måde. Så vi må komme til Gud hurtigt med alle de her ting, når de opstår, og bede om helbredelse af hjertet. Og det vil også forhindre, at hjertet det bliver hårdt og bittert og fyldt med vrede. I Romerne 12:2, så står der, lad jer forvandle ved, at sindet fornyes. Og det er simpelthen at afbryde og overdøve det, som går imod Guds sandhed. Det vil sige, læse Guds ord.
Læse de bibelvers, som modsiger det, dit hjerte siger, og som du tænker om dig selv. For Guds ord er levende og virksomt, står der. Guds ord kan omprogrammere vores hjerter, for det har kraft, og det er levende og virksomt. I 1. Johannes 3, 21, så står der, hvis vores hjerte ikke fordømmer os, så har vi frimodighed inden for Gud. Så igen så ser vi, hvor stor betydning vores hjerte det har, og hvor meget Gud han ønsker, at vores hjerte ikke skal fordømme os, og overbevise os om usandheder. Men at vi ikke skal have frygt, men at kunne komme med frimodighed til ham, ind i hans favn. Det er Guds hjerte for os. Og så i vers 20, så står der det befriende, at Gud er større end vores hjerte, og kender alt. Hvor er det bare betryggende og fantastisk, at selvom at vores hjerte ikke er den bedste tilstand endnu, jamen så er Gud større end det, og kender os helt til bunds. Og han har omsorg for os og vores proces, og hans kærlighed rækker til hele os, hele vejen rundt, uanset hvor vi er henne og hvilken tilstand vi er i. Lige nu så elsker jeg at kalde ham min fader, min kærlige fader. Og det har jeg gjort i rigtig mange år nu, men mit hjerte var ikke parat på det tidspunkt, han sagde det. Det var en proces i hjertet. I Johannes brev 4:18, så står der, Guds kærlighed giver ikke plads til frygt. Tværtimod, Guds kærlighed jager frygten på flugt. Frygt har nemlig med straf at gøre, og de, der lever i frygt, har ikke fuldt ud forstået hans kærlighed. Så nej, vi har ikke fuldt ud forstået Guds kærlighed med vores hjerter, når vi har frygt, social angst, andre former for angst, OCD, mindreværd, osv. osv. Vandring med Gud er en proces i alle ting. Jeg har stadig frygt, og mange ting at arbejde med nu, men jeg har fået mindre frygt. Og der er nogle ting, jeg er blevet fri for og bære rundt på. Og jeg har et håb om at blive ved med at vokse i forståelsen af ham. Dengang jeg oplevede meget klart, at det var det her emne, jeg skulle dele, den første gang jeg delte det her, så blev jeg bekræftet en gang mere. For lige derefter, så jeg et billede af regnbuen. Et stort billede af regnbuen. Og jeg tænkte straks på hans trofasthed, hans løfter og hans kærlighed. Og så kom jeg til at tænke på, da jeg skulle til København på skole som voksen elev, hvor frygtsom jeg var der. Jeg var virkelig, virkelig bange. Jeg rejste alene, og i bussen der sad jeg og snakkede med Gud om, hvordan jeg havde det. Lige pludselig så stoppede bussen, og så kigger jeg ud af vinduet, og så ser jeg bare en kæmpe banner med en kæmpe regnbue på. Og jeg vidste bare inderst inde, at Gud sagde til mig, jeg lover at være med dig. Gud er så omsorgsfuld og kærlig. Så jeg har lige lyst til at opsummere de vigtigste punkter.